Jeg gik jo, jeg startede i skolen i 1959 på Vejlby Skole, og det foregik på den måde, når vi var vel 1100 elever, og så ringede det ind, så stod vi op på rækker udenfor i skolegården, og så blev de der rækker, så blev der ligesom taget noget af farten af os, det er almindelig gruppedynamisk øvelse, og så skulle vi gå ind foran klassen, skulle vi stå uden for klassen, så kom klasselæreren, så skulle vi stå ved siden af stolen, og så må vi sætte os. Og det var faktisk en skidegod sådan gruppedynamisk øvelse, og ligesom jeg så sådan en eller anden udsendelse på TV2 om, hvordan børnene er i dag, og det kunne de altså have undgået, og de havde fandme ikke behøvet andet end det, de vedtog i 1900, da jeg havde gået i klasse i en 4-5 år, så blev det bare forbudt at slå børnene, og det var bare det eneste, de skulle ikke have lavet alt andet om, fordi at det skal ikke til at styre så mange børn på en gang, hvis man ikke laver det, snyder dem lidt, ligesom man gør i showbiz og sådan noget. Det er sådan noget illusion og gruppedynamik, kaldes det og sådan noget. Men det er nu, ligegyldigt. Det er derfor, jeg har den her hat på. Der var nemlig en, der hedder her Martini. Han gik sådan ned imellem rækkerne, så hvis man stod uroligt, så kunne han slå en lussing. Det var de satme, ligesom sådan en håndklæb, vodt håndklæb. Han kunne slå sig, så fik man lige en sabling, der var ondt i hele kranen. Ikke? Men det har man jo afskaffet. Det er simpelthen forbudt at slå på hinanden generelt. Og det er fandme en god ting. Jo, jeg har fandme fået mange bank. Det er ikke det, jeg vil fortælle om. Jeg vil fortælle om, at vi boede jo så i kollektiv ude i Trige. Det er en 10 kilometer nord for Aarhus, der på vej ud af Randersvej der. Og vi ville bo i kollektiv, og der var sgu ingen, der ville lege noget til mig med ringe i ørerne og alt muligt. Det var mig, der avancerede dengang. Det var sæt, lige start i sommer. Der var ikke noget. Så jeg gik op til Kurt Thorsens far, herr Thorsen, som jeg elskede og alt på jorden. Og jeg sagde, Jacob, jeg har lige noget til dig. Han havde det der ude i Trige, kun 10 kilometer uden for byen, ikke? Og jeg husker, at jeg siger, hvad koster det her? Det er 450 kvadratmeter, kæmpe proprietær gård. Jo. Hvad skal det her koste, det her Holmkærs minde? Og så siger han, giv mig 1000 kroner, så er det sgu fint. Jamen, vi havde. Det var simpelthen skidesjovt. Jeg har fortalt om det før. Men det er nu ligegyldigt. Og skråt over for Holmkærs minde, der lå en fabrik, og nogle gange, så var vi nødt til at lave noget. Vi blev tvunget, vi blev arbejdsramte, vi blev tvunget ud i at lave noget. Det er jo, socialheden kunne ikke slå til og sådan noget. Så, og det hed Lindholst og Kompagni. Og de lavede hønseplukkemaskiner. Så jeg kan sige, at jeg har været hønseplukkemaskinemontør. Det kan jeg jo sige, hvis man nu skulle skrive sit CV, så har jeg været hønseplukkemaskinemontør. Og jeg lagde ud på en sådan en med nogle gummifingre, der kørte på sådan en stor cirkel. Sådan en, det var til Persien. Det var dengang, det må have været før Iran. Det hed Persien. Og det var sådan en, der kørte rundt og så rykkede fjeren af en høne, ikke? Og selvfølgelig er de jo kloge i alle de varme lande, at de er selvfølgelig dyrene gående levende lige indtil de skal sælge dem. Og så plukker de dem først der. Fordi fanden, så er de fri for at have sådan en dybfryser kørende. Hvis der er 30 grader i skyggen, så sådan en dybfryser kører bare for fuld drøn hele tiden. Smart. Men jeg står på den der halvautomatiske 0-0'er, som den hed der. Og så, da jeg stod der et stykke tid, så blev jeg flyttet over på en krosesnitter. Det var sådan en, hvor der gik en dybest set en høne, man hængte en høne ind i benene, og så kom den ud som danefrost for brusen med hjerte og lever indvendigt i en plastikpose. Og der var sådan en krosesnitter, det var sådan en lille hjul, der kørte om, og så kunne den sådan vende den der krose ud og tage det der knubret ud af krosen. Ikke? Men det var ikke det, man virkelig lærte der, ikke? Ligesom jeg har været inde på her i en af historierne, at det er vigtigt at svede, fordi så tror ens omgivelser, man laver noget. Her, der var der en. Han gik simpelthen, der var en 3-4 haller. Sådan noget, og hvor vi arbejdede ind med de her kæmpe, specielt den der kæmpe tunnel der til de her kyllinger der. Men der var en, han gik, han havde sådan en fast nøgle, ret stor en, 22 for eksempel. Det gik også en kromanadiumnøgle. Så kom han ind i halv 2, hvor jeg gik, og så hammerte han sådan til et eller andet, sagde, nej, fanden heller ikke noget, der virker her, ikke? Og sådan noget. Så var snakken ligesom i gang, og vi stod og snakkede lidt, så det tog jeg godt stå en halv times tid, eller selvfølgelig stoppede vi med det samme, hvis værkføreren kom, ikke? Så gik jeg bare, hvis du så gik ind, efter du manglede et eller andet, gik ind i halv 3, så startede han forfra der ind, og hammerte med den der 22 nøgle der, ikke? Og så sagde, fanden heller ikke noget, der virker her, ikke? Og det kunne jeg kraftedeme, det trick kunne jeg gentage alle 4 halv, så kunne jeg bare starte forfra i den anden ende, ikke? Altså, han lavede ikke en ski, og det er sgu også en smart måde, hvis man er træt af et eller andet arbejde. Så det der, hvordan
fiser man den af, ikke? Det er også vigtigt, for at man kan bevare lysten til at gå på arbejde og betale skat, og man er jo en del af samfundet, og Mette Frederiksen snakker samfundskontrakt. Hvis man skal overholde samfundskontrakt, så skal man fandme også forstå fisten af en gang imellem. Ha' en god dag.